Hej og velkommen til den her YouTube-video. Det er den første video, jeg prøver at lave, som er sådan rigtig. Og jeg vil vlogge lidt i dag, hvor jeg skal tilbage til Frik, fordi at hun skal have sådan et dyrlægetjek. Og inden vi sådan går i gang med vloggen, der vil jeg lige komme ind på, hvad det er, der ligger til grund for, at vi skal derop i dag. Vi havde vores sidste rigtige træning den 29. september, hvor det var, at Frik hun var meget utilfreds, og hun virkede sådan helt vildt irriteret, og hun småbukkede og sådan noget, og hun kunne slet ikke slappe af, og det ligner ikke hende. Så vi fik dyrlægen ud efter en periode, hvor at hun havde haft fred i forhold til med ridning og med tricks og sådan noget, men det hjalp desværre ikke. Så vi fik dyrlægen ud, og hun sagde, at der var ikke så meget, hun kunne gøre, men hun kunne godt se, at Frik var halv. Så hun sagde, at vi skulle tage til Faxe og få en udredning. Så den 1. november, der tog vi til Faxe, og der kunne de konstatere, at Frik hun reagerede på sådan en bøjeprøve, som viser, om hesten den er halv. Og det, altså, hun reagerede på alle fire ben, så det var ikke så godt. Men det var især på bagbenene, så de fik taget røntgen af hendes bagben, og så fandt de ud af, at hun havde spat i højre bagben og begyndende i venstre. Desværre. Og så viste hun også tegn på forfangenhed i hovene. Og hun var rigtig overvægtig. Så det var ikke så godt. Men vi fik så noget medicin med hjem, og hun skulle have specialsko på og sådan noget. Og jeg måtte selvfølgelig ikke ride hende. Jeg måtte kun gå ture med hende. Så jeg har gået en masse ture, og hun har fået specialsko på, som hun har gået med i 2-3 uger nu. Men det medicin, vi fik med hjem, det gad hun ikke spise, og det var lige meget, hvad vi ligesom gjorde for at prøve at få hende til at spise det. Hun gad ikke spise det. Så det var der ligesom ikke så meget at gøre ved. Så nu må vi bare fortælle dem derop, at det har hun altså ikke givet at spise. Men ja, nu springer vi direkte ind til vloggen. Jeg skal lige starte med at fyre lidt makeup i fjeset, fordi at jeg ligner en, der lige er stået op. Okay, så har jeg lagt makeup, og jeg har lige fået lidt andet tøj på. Og der går nok sådan en halv times tid, før jeg smutter ud til Frik. Og i mellemtiden, der sidder jeg bare og tegner lidt. Nu er klokken 11:45, og jeg går ud og ordner Frik og gør hende klar med trailerganasjerne og sådan noget. Og så skal jeg nok opdatere. Nu er klokken 12:30, og vi skal køre om cirka en halv time. Jeg har ordnet Frik, og jeg har været ude at træne en lille smule med hende, fordi at hun var ret stresset. Vi har også trænet en lille smule med traileren, så jeg ved, at hun kan gå direkte op. Og det gik også super fint. Så nu venter vi bare på, at vi kan køre. Frik hun skal have sine nye trailergamasjer på, og jeg skal nok vise jer dem, når vi skal læse hende. Og hun har også fået de nye klokker på, sådan at hun ikke træder skoene af. Frik blev læsset, og nu er vi klar til at køre. Så er vi kommet til Faxe Dyrehospital, og ja, det har været en meget stille og rolig tur. Det har taget 1,5 time. Det er fandme koldt, og det regner. Men Frik hun er kommet ud. Se lige hendes cute gamasha engang. Nå, så er Frik kommet i boksen. Og vi venter på, at hun kan komme ind og blive undersøgt. Thank you.
Det tog lige præcis en halv time, så var vi færdige med at få kigget på Frik, og der er rigtig gode nyheder, fordi jeg må begynde at skridte på hende igen. Yay! Så har Frik fået alt sit tøj på. Okay, far. Og hun er klar til at komme i traileren. Yes, så er Frik blevet læsset, og nu skal vi bare hjem.